Godmorgen YouTube. Pænt goddag, Brian her, og velkommen til Den Danske Brumbasse. Min kanal. What? Ja, det er min. Nå, så er det ude af verden, tror jeg nok lige. Jeg er faktisk på vej ud af døren, så du fanger mig delvis i en flugtforsøg. Nej, det er altså ikke. Hen under dynen. Der er en bagage, og den skal jeg have med. Så skal jeg lige herud. Og så kommer det sjovere det hele. Så skal vi til at pakke alt det her. Ud i min automobusbil. What? Ja. Jeg skal op og lave noget sammen med nogle hunde. Jeg skal op til nogle hunde og lave noget optagelse. Det bliver jo noget ud over det sædvanlige. Det er meget sjovt, meget underholdende. Og de her dyr her, det er sådan lidt... Det er sjovt at finde nogle små ting omkring de her dyr. Så det vil jeg nok højst sandsynligt gøre igen, tænker jeg. Så det jeg vil nu, det er at pakke alt det her ud i automobus. Og så kører jeg lidt nordpå. Så skal jeg op og redigere. Så jeg tager både min PC med, jeg tager lampeudstyr med, fordi vi også skal optage. Og jeg tager mikrofoner med, jeg tager det hele med. Eller, nej, der er stadigvæk en smule tilbage inde på hylden, hvis du har lyst til lige at se det. Bordet? Ja, det er så godt som tomt. Hvis du lige gider være med at hænge der og lade ham på mit kamerahus, det kunne være lækkert. det kunne være lækkert. Så er jeg omme bagved. Jeg har sådan en reol her. Ja, den er faktisk delvis tom. I princippet, der er ikke noget i den der taske. Der er heller ikke noget i den taske. Der er heller ikke noget i de kasser her, sådan rigtigt, som er egentlig er brugbart. Så det er bare fylde. Ja, så bakker vi lige. Sådan. Jamen, jeg tror faktisk, vi er dem, der er smutski. For det her, det skal pakke ski i bilski. Og klokken, den er 9-ski, og jeg skulle være afsted klokken 9-ski. Det tager cirka en time om at rulle op. Så nu er Brian igen. I tidspres. Men hvad filen? Sådan er det jo. Jeg vil da hjem med... Jeg er den, der smutter. Vi ses deroppe. Så ruller vi. Hey YouTube. Hvad så lige? Jeg er lige landet heroppe i det nordjyske. Og lige blev modtaget af det der firebenede hvide kræ, der står deroppe bagved. Og så skal jeg lige se. Der er for meget ISO på. Det kunne godt tænkes, der er det. Vi skruer lige en squeeze ned for ISO. Jeg skal bare lige have nogle liplapper på, så er den faktisk i hus, du. Men jeg er faktisk lige kommet herop, lige landet. Og nu vil jeg så... der er en spillemæv, der laver Peter ind i min bus. Jeg kan ikke få lov til, så husker jeg det ikke. Se, prøv at se her. Så tager vi lige en kigger ind i bussen. Ja. Det var sådan, den endte med at se ud, da jeg var færdig. Der er lys, og der er alverdens ting, der er tasker, der er kamera, der er ekstra linser og alt muligt. Og det der, det er faktisk vores kommende, hvad hedder sådan en, den hedder stjerne. Det er vores kommende stjerne, der står faktisk lige der. Han ved det bare ikke selv. Det er det bedste af det hele. Han ved det ikke selv, at han er vores kommende stjerne. Nej, det gør han ikke. Han er så... Hvorfor snakker man altid sådan, når man snakker til dyr? Eller børn? Det er faktisk lidt mystisk. Men alt det der, det skal ud, så hun har en idé om ejeren. Så ejeren har en idé om, hvad det egentlig er. Helt præcis. Jeg har slæbt med herop, fordi det er også bare svært at slæbe en masse ting med os, og der er ikke nogen, der ved, hvad fanden det egentlig er. Kan I genkende den der her? Ja, det kan I måske ikke. Skal vi lige se? Der er også med dig, mor. Ja, du skal lige tørre. Og mor, hun skal have sutter på. Se. Ham, som er så lydig. Det er jo helt vildt at se. Og det kan I selvfølgelig ikke se, fordi der er mega mørkt. Vi smider lige noget ISO på. Se, så kan vi også se noget af hende, tænker jeg. Det ser godt ud. Og han står og piver lidt. 800. Det er den ene. Det er han kan forskel på højre og venstre. Han er smuttet. Vi stiller lige lidt der. Nej, det var træls. Så var du udenfor din tusk. Sådan. Yeah. Se, så er mor slet ikke så galt længere. Det der, det er simpelthen vores filmstjerne og ejerinden. Vibeke Ræse. Efter er det 25-35 års erfaring med dyr, hunde, ulve og alt muligt, du har? Det er 56. Det er nok omkring snakkere. Vi startede med det, mens jeg har blivet det. Hun startede simpelthen med at godt kunne lide dyr allerede dengang. Så det har lagt indsporet i hende. Det er derfor, jeg godt kan lide Brian. Jeg er simpelthen min arvekat. Det er det, hun forsøger at fortælle jer lige der. Jeg vil simpelthen sætte mig ned, og så vil jeg begynde at snakke lidt med hende om, hvad filen der skal foregå heroppe, og hvordan og hvorledes det hele det skal foregå. Fordi vi har jo en masse planer, og hun har en masse ting, hun skal have lagt ind i et schema. Fordi hun har også et studie i Tokyo. Eller i Japan, der har hun faktisk en større afdeling også. Og japanerne, de er helt crazy med hende. Så derfor så vil hun gerne have noget, hun kan lægge op og fremvise og undervise med som bevismateriale. Nej. Undervisningsmateriale. Ja, nemlig ja. Det er det. Så jeg vil smutte igen, så vi ligesom kan få lidt fokus på det, vi gerne ville og skulle få gjort nu, når jeg ligesom er her klokken 10 minutter. 20 minutter over 10.
Jeg smider lige nogle info en gang imellem sådan lidt, så første dags optagelse, ja, og så ses vi en gang i aften. Okay, og i mellemtiden også selvfølgelig, bare roligt. Men hvad, den, To sekunder, Vipse, nu spiser du lige, så snakker Brian lige. Jamen altså, det er simpelthen så godt at komme op til sådan en person, der bare er så forberedt, og hun er helt vild, og man kan mærke, hun brænder for det. Det er så fedt det her. Vipse, hun får lige noget at spise, og så fortæller jeg lige kort, at vi har gennemgået en masse øvelser, vi har gennemgået en masse information og en masse idéer, så når vi endelig er ude i marken, så skal vi gerne bare være helt præcis på. Så det glæder mig meget til at optage. Første gang, det var en rigtig, rigtig læringsoplevelse for os, hvor vi ligesom fik gået tingene igennem, og det hele det vendte op og ned, og lige så fik hun en ny idé om, at der kunne man gøre sådan der, så kunne man lige tage den der sådan der. Og nu er det sådan, at Vipse, hun har altså 35 års erfaring med det her hunde-dyre-halløj her, så det er lidt specielt at arbejde med en, der brænder så meget, fordi hun glemmer alt om kamera. Op i med kamera, det er dyrt, det drejer sig om. Og det synes jeg er mega fedt. Det viser bare, hvor meget man brænder for. Så det, man egentlig kom for at lave, det er ikke det, der bliver lavet. Men den her gang, der hun bare, hun er så målrettet. Det er så fedt. Jeg vil bare lige smide den her info, og så vil jeg smutte igen. Så I har en idé om, hvordan det går i forløbet. Vi sidder her med nogle papir. Nu sidder vi så godt og spiser over på den anden side, men det skal nok ikke være med film. Men vi har nogle papir her med en masse øvelser på. Det er mega fedt, og det skal vi bare ud og filme. Vi har 7 stykker, der ligger og venter på os. 7 stykker. Stjernen med, han får lidt at se til. Men han får noget hjælp i dag. Han får noget hjælp. Og hvordan gør han det? Jo, der kommer en anden kvinde forbi her klokken ungefær 14. Og det hun så gør. Ja, hvad gør hun? Hun kom med 3 hunde. Så det vil sige, at der er 4 stjerner på showet i dag. Og en ting, som jeg faktisk sådan lige sad og tænkte over nu, når jeg er YouTuber, så er det jo det der med, at fjerner noget fra en person som YouTuber. Så sidder jeg bare og tænker, nej, det gjorde han bare ikke. Eller begynder at smide reklamer ind midt i bloggen. Hvad fanden skal der for det? Så det man så gør, så bliver man skuffet, så bliver man træt af det. Så måske eventuelt mister man en eller anden. Og det er jo træls, men sådan er det altså bare ikke herovre. Der kan man faktisk også finde på at skifte hunden ud for at vise, at det kan gøres på andre racer. Man gør det for at vise, at der eventuelt kan bruges andre, og det kan bruges på alle dyr. Eller alle hunde, undskyld, alle hunde. Man kunne måske også træne katte, fordi hun har trænet løver. Du tror, det er løgn, men det har hun faktisk ind i Aalborg Zoo. Det er crazy. Hun er crazy woman, der er bare vild med dyr. Hun skal faktisk næsten have et program, der hedder Vild med Dyr. Nå nej, det har været der. Nå, jeg smutter igen. Jeg vil bare lige smide noget info. Sådan, vi har flyttet lokationen. Vi er faktisk over i hendes træningscenter. Ja, prøv lige at kigge. Jeg kan selvfølgelig flytte mig, sådan er. Prøv at se, hvem der er der. Det er Vipse. Jeg vil smule lige til den anden side. Zack. Så zigzaggede Vipse lige med sin hund. Det er der nok også mange andre, der kan. Men jeg synes faktisk, det er en rigtig god træningsmetode, det hun har gang i, den måde, hun gør det på. Og vi sad og snakkede derovre, jeg var ved at fuldstændig falde ned af stolen, fordi hun nævner noget med, hvordan og hvorledes vi mennesker, vi egentlig ikke tænker over, hvilken måde vi påvirker vores hund på. For eksempel sådan noget som, bare det at så sige fri, når du kommer ind ad døren, for eksempel. Fordi hvis du egentlig ikke gør det, så er den sådan set konstant på at blive hovedkøbt. Eksplodere. Så man egentlig godt forstå, at der er nogle hunde, der sådan farer lidt ved siden af og smutter mærkeligt og sådan noget. Og det, jeg egentlig forsøger at sige her, det er, kom ind, giv din hund fri, så kobler den fra. Lidt ligesom du selv gør. Den skal bare have kommandoen, den ved det sgu ikke. Så den tror jeg hele tiden, den sådan sætter på. Det er egentlig bare det, jeg vil sige. Vi er over i center, eller over i hendes øvelokale, træningslokale, der hvor de gør det der med hundene, når det regner udenfor, så gør vi det indenfor. Der har faktisk også engang været sådan et undervisningslokale, så der er sådan et whiteboard herovre bagved, og der er noget sengeudstyr, og der er alt muligt til at øve din hund med, så den kan blive bedre. Yes. Men dengang vi sad og snakkede, det var faktisk rigtig, rigtig fedt. Der var sådan fuldstændig. Så kom jeg sådan tilbage med noget, Vipse, hun grinede totalt meget. Det var meget skægt, men det har jeg desværre ikke video. Typisk. Vi skal videre. Vipse, hun bruger jo selvfølgelig også sin tid på det her. Formentlig 20 minutter mere, så kommer der den anden med sin hund, og så vælter vi hele huset. Det bliver fedt! Det får vi at se, om der er noget af. Og hun klikker bare løs derom bagved. Og hendes hund, den bliver bare klogere og klogere for hver gang, hun gør. Det var mig. Se senere. Jeg hader det så meget, det her. Hvorfor det? Fordi jeg har lige lavet en suveræn optagelse. Den har jeg så på lyd. Jeg har den ikke på video. Du kan selvfølgelig bare vise det derovre, så fortæl en masse. Vipse har sådan set lige stået her. Hun stod lige her og fortalte, hvad det her er for en bane. Men det er noget med en ting mellem træner og hund og troværdighed imellem træner og hund. Der ejer og hund er det jo så. Det er ikke en træner som sådan. Det herovre, det er hendes rode bunke med alverdens legesager til hunde og aktiviteter og sådan noget. Så du igen, alt sammen læring, træning. Super godt. Så har vi et par sofaer her, hvor du kan komme op og tage en powernap. Jeg ved det ikke. Et lille køkken, der er lidt ovn og nogle andre ting, så er herovre. Herovre, der har vi til servicehundene. Elevationsseng. Senge, rullestol, kør, alt. Altså, du kan sådan set bare lige tage en kigger. Hej Indy! Farvel Indy! Det var Indy. Han var lige ind. Det var stjerne. En høj køjseng, en høj seng, der, og så er der lige nogle bolde eller noget. Sådan der. Yes. Så tror jeg faktisk, jeg har vist jer det. Jeg gerne vise jer herinde. Men det var en hel dag med filmning. Bum. Så er den i kassen, og vi fik lavet 3 klip. Og vi har haft så meget fokus.
Der skal 7 ind i den her weekend, og jeg håber på, at vi har fået klart 7 i dag, så vi kunne lave nogen i morgen. Nu sætter vi os ind, redigerer og ser, hvad delen der, for der er rigtig meget. Kameraet har stort set kørt hver gang, vi er blevet talt. Så det er jo ikke småtingsafdelingen, jo. Det er det ikke, og det er Indy, der kommer ind for at være tørstig. Indy, han er tørstig, Indy, han er tørstig. Så løber stjernen igen nu. Du vil se, om han kan finde det pigebarn, der lige har været her. Det kan han ikke, for hun har kørt. Jeg skal ind og have noget at spise. Jeg er sulten. Og så er det redigering senere. Adios amigos. Ars muske. Sådan YouTube. Jeg blev smadret. Jeg er fuldstændig smadret. Jeg har ikke været så træt i hele min krop i meget, meget lang tid. Og jeg har ikke været ved at falde i søvn til tv i meget, meget lang tid. Så det var faktisk en lidt fed oplevelse. Jeg skal til at putte i sengen her bag ved mig derovre. Der skal jeg over sove, og det glæder mig faktisk meget, rigtig, rigtig meget, helt vildt meget til. Så det vil jeg faktisk bare give mig i kast med. Jeg har været ude på at spise og snakke lidt hund og forsøgt at redigere en video, men det var simpelthen meget for træt til. Jeg kunne roligt fokusere med toppen. Jeg har fået 3,5 timer, 4 timer søvn i nat. Det er ikke meget. Jeg står op til normal tid fredag morgen. Jeg står op klokken 7, nej, i morges, lørdag morgen, fordi jeg havde en aftale heroppe klokken 10. Og det tager en time om at køre. Jeg skulle pakke bussen eller bilen, og ja, det er en med det andet. Sådan er det. Det er mig. Jeg vil bare sige godnat. Sov godt. Jeg vil ikke sige, at vloggen her er færdig, eller klippet er færdig, videoen er færdig, fordi jeg har en dag mere heroppe, og så skal jeg finde ud af, hvor alle mine videoer er blevet af. Fordi vi har været over, og så filmen, så vi går tilbage på kontoret, så vi lagt noget over. Så vi går tilbage til filmen, så vi går over, så lagt noget over på kontoret, så forsøgte vi at redigere. Og nu har jeg startet op på en ny omgang, så igen. Lyd, billede, lyd, billede, lyd. Men det giver bare det, man gerne vil have det sidste. Det giver lækkerierne, ikke? Super. Nova. What? Jo. Super Nova. Du sagde super. Ja, det ved jeg godt. Og ja, og så er det jo super Nova. Nå. Okay. Bliver du altså ikke utræt? Okay. Så gør jeg da det. Så vil jeg gerne have. De vil gerne. Vi vil gerne. Der er nogen, der gerne vil sige godnat, tror jeg. Så godt. Ses i morgen. Nat. Godnat, måne. Godmorgen. Så har jeg endelig fået øjen. Klokken det var 7. Nej, det var 8. 8.30, da jeg blev vækket. Og jeg var bare smadret stadigvæk, så jeg sad inde og snakkede sammen med Vibse og hendes mand, som hedder chefen. Eller, det hedder han ikke, han hedder Jan. Det er min tidligere chef. Situationen er så den, at jeg sidder derinde og hyggesnakker og alt muligt andet. Og er bare mega træt, ødelagt efter i går. Jeg gik tidligt i seng, synes jeg selv. Nu må jeg nok hellere til at komme i gang. Klokken er 11.04, så det var ikke så godt fedt. Meningen var, at vi skulle stå tidligt op og komme godt i gang og sådan noget. Men fordelen er, at jeg skal ikke trække alt sammen ud, sætte det op igen for ligesom at kan gøre noget igen. Jeg kan gå i hallen. Hallen er sat op til studiet, så på den måde så er det faktisk helt vildt okay. Det lindrer hurtigt på nogle ting at sige, så det er sådan, så er vi sådan set klar til at arbejde. Ikke? Så det er så meget godt, så det er bare dejligt. Det er sådan lige min hurtige info. Godmorgen til jer, og dag til jer. Må jeg nok have sige, nu er 11.04, ikke klokken 7 om morgenen, hvor jeg har tænkt. Vi står tidligere om morgenen, så går vi i gang, og så kaster vi os over det, og det bliver fedt. Ja. Ja. Jeg er smuttet. Skal i bad. Skal i gang. Skal gøre noget. Okay. Jeg ved ikke, om jeg skal lave den her. Pæn goddag YouTube, og velkommen til kontoret. Ja, jeg har skam også fået en plads herinde for en stund. Det er så hyggeligt. Så jeg kan få lov til at sidde og redigere, når Vibeke kører hans mand, render rundt og laver fjollerier ude i køkkenet, eller hvor de nu ellers har gang i. Fordi Vibeke, hun har gang i mange ting. Og så har hun også lige en hund, der skal passe sig. Hun har også lige en mand, der skal passe sig, og et hus, der skal passe sig. Jamen, der er simpelthen så meget. Så jeg får lige en plads herinde, hvor jeg kan sidde og redigere, og det er jo tosset fint. Det kan jeg godt lide. Det gør det noget nemmere for mig, i stedet for at jeg skal pakke helt skidt ned og køre hjem. For så at redigere, og så komme op igen et stykke tid efter, fremlægge noget for hende, som hun så siger, det kunne jeg godt have tænkt, at I gjorde. Jamen, det var fint, det kan vi også godt. Så tager jeg hjem igen, så sidder jeg og redigerer hjem igen. Det her, det kommer til at lænde en del på det. Fordi igen, vi lærer hele tiden af processen, og det er jo tosset fint, så. Jeg vil redigere videre, fordi det redigerer som sagt ikke sig selv, og vi har stadigvæk noget, faktisk mange, der skal i kassen endnu. Vi tror kun, vi fik 3 i kassen i går. Ja, jeg tror kun, det var 3. Ja, det er lige meget. Vi er kun startet.
Så. Og det er anden dagen på optagelser, som så ikke er blevet til optagelse nu, men det gør det måske, hvis det holder. Kan det godt være, at vi kommer udenfor og kigger lidt på nogle optagelser udenfor. Men jeg vil smutte igen tilbage til det her, så det er bare lidt lavet. Okay. Tak fordi I kigger forbi kontoret, hvor jeg har fået en plads. Man er jo nødt til at være glad for det, man har fået, ikke? Sådan. Vi har siddet der og redigeret lidt og siddet og snakket lidt frem og tilbage om, hvordan og hvorledes det hele skal foregå i dag. Det næste vi gør, det er simpelthen, at jeg begynder at pakke ned og lukke for i dag og for den her weekend, fordi nu har jeg sådan set været her i 2 dage. Og næste gang jeg kommer op, så har hun nogle videoer, hun har så siddet og kigget igennem, og så prøver vi at redigere dem. Vi optager nogle flere næste gang, jeg så kommer forbi. Er vi derfra? Det var egentlig det heleste, jeg ville. Så jeg vil så hermed begynde at gøre klar og til nedpakning. Starte derhjemme. Slutter derhjemme. Det er nok være færdig. Vi ses senere. Hvorfor face recognition, please? Ja, nu ja. Det var bare det. Ses senere. Sådan YouTube. Jeg er på vej hjemover. Det er helt, det bliver bare helt vildt hyggeligt. Og det har været helt vildt hyggeligt. Jeg har sovet hos dig med en enkelt nat, og så har jeg sovet arbejde og givet gas. Og vi har hygget os, og vi snakker. Vi har fundet ud af, at vi skal lave nogle forskellige klipper. Vi skal angribe det på nogle forskellige måder. Og generelt så skal vi have kigget på det på en helt anden måde, end hvad vi egentlig startede ud med, hvad vi tænkte, der kunne være smart. Så i bund og grund, planer var lagt, planer var gjort. Og alligevel, så skal vi nok have en anden indgangsvinkel alligevel. Det synes jeg faktisk, det er lidt sjovt, når man tænker over det. Nu kører jeg hjem, og så lader jeg sådan set hende tænke tankerne om, hvordan delen hun vil gribe det her an, fordi vi har en video, der skal klippes op. Og den måde at klippe det op på, er to vidt forskellige måder at gøre det på. Min måde, og så er der den måde, hvor hun faktisk får det budskab igennem, som hun gerne vil have lært folk. Og det er vigtigt, fordi uden det, har hun ikke rigtig noget at bruge materiale til. Så jeg efterlod videoen hjemme hos hende, så det er rigtig godt, hun får lov til at vælge det. Og jeg efterlod videoen hjemme hos hende. Og da jeg gjorde det, kunne vi jo så tage udgangspunkt i, at næste gang vi ses, så vil hun være forberedt på den måde. At hun kender til videoen. Hun ved, hvad der er i videoen. Og hun ved, hvad hun ønsker at få klippet ud. Og hvad der skal klippes, og hvor det skal klippes. Og trækker vi det over programmet, og så tager vi den derfra. Og så tænker jeg, det bliver det tørt, jeg gør. Det bliver rigtig godt. Det bliver så godt til noget. Det bliver bare godt. Så det er måden at gøre det på, tænker jeg. Så nu tager jeg hjem til mig selv. Og så tager jeg en afslapper, og så skal jeg på arbejde i morgen aften. Det er bare ikke særlig fedt. See you, take care, cheers, adios, amigos, bye bye. Ej, jeg er stadigvæk. Ej! Jeg er stadigvæk. Ej! Seriøst? Okay. God weekend. Kan I så tage hjem? Træk! Jeg pjatter bare. Det gør jeg så ikke længere. Jeg pjatter bare. Kan I hygge jer? Jamen, hvad er det? Hænger du her stærkt? Jeg har lige kommet hjem til Magara. Min gør dig.